Marie, jeg ser dig. Og satan, hvor jeg ser dig. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. Det må være et meget tilfreds menneske, fru Krøyer. Jeg passer på dig, jeg gør. Jeg er så bange for, at Pepe skal blive mærkelig. Min lille skat. Det er fint. Det er rigtig fint. Gud har ikke åndet på dig. Du kan arbejde fra nu af og til dommedag. Du får det aldrig. Du skal da have den mellem tænderne, så. Sådan vil jeg. Jeg slutter ihjel, Marie. Så forsvinder sygdommen. Hvorfor stiger de sådan på mig? Fordi du er berømt. Berømt for ingenting. Ni, Marie Krøyer, ni er den vackraste kvinna jeg någonsin sett. En dansk. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg er offentlig skrin eller ej. Svensk. Skilsmisse udelukket. Vib det liv hos mig. Nu er jeg et svar. Hvem af os elsker du højst? I lejes hus, de er ude i klitterne. Jeg skal nok fortælle, hvad det koster. Hvad I gør. Når jeg ikke ser det, det vil jeg ikke vide noget. Det kan ingen holde til. Jeg kan holde til alt. Bare jeg ikke mister dig. Jeg ser dig. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. Det må være et meget tilfreds menneske, fru Krøyer. Stakkels Birgitte, du er så fint og svag. Jeg passer på dig, jeg gør. Jeg er så bange for, at Pepe skal blive mærkelig. Min lille skat. Det er fint. Det er rigtig fint. Gud har ikke åndet på dig. Du kan arbejde fra nu af og til dommedag. Du får det aldrig. Du skal da have den med.